så... Nej, jeg filmer. Du går for langt væk, fordi du holder under den. Okay. Vi nøjes bare med at have det til dagtimer. Nå, okay, så jeg kunne bare holde lov til ham. Nej, det kan du ikke, fordi det er hele dag. Så kan det ikke. Det er helt kun kun hverdag. Jamen, jeg har skrevet sådan, de har delt det op, så vi må holde her fra 8 til 17 på hverdagslicens, og de andre, de må så holde her alt andet tid. Okay. I stedet for at lave det 50-50 eller noget, så er det delt sådan op. Så kan vi jo bare betale mere, hvis vi vil arbejde mere, så kan vi jo også bare betale mere. Vi går bare lige ned. Nedad.